Selvfølgelig er russerne et sikkerhedspolitisk problem, og jeg sidder ikke og siger, at vi ikke skal til at bruge flere penge på forsvaret. Men russerne har jo ikke en militær kapacitet til at kunne lave et angreb på NATO lige i øjeblikket. Og hvis vi ellers gør det, vi nu har lovet i NATO, og vi opbygger det forsvar, som vi har sagt, vi vil gøre, lever op til vores NATO-styrkemål, og de andre NATO-lande omkring Østersøen også gør det, så vil vi i løbet af 5-10 år have et forsvar, der er så stærkt, at russerne aldrig nogensinde ville turde angribe os. Men så er det jo også ud fra, fordi at vi selv gør en aktiv indsats for at forhindre krig i at komme. Hvis vi bare lod stå til og ikke oprustet, og russerne kunne bilde sig selv ind, at det ville være gratis at starte en krig for eksempel at tage et stykke Baltikum, hvis der nu var en indrigspolitisk krise i Rusland, der gjorde, at den russiske leder var nødt til at aflede opmærksomheden for, at økonomien havde det dårligt eller andet. Ja, så er det da muligt, at de kunne finde på at gøre det. Men når de kan se, at prisen er høj, så gør de jo det nok ikke. Så den russiske trussel er jo i høj grad også en funktion af, hvad vi gør for at holde styr på den og gøre den kontrollerbar. Så jeg er ikke så bekymret for, at russerne angriber os, hvis vi ellers holder sammen i Europa, og forhåbentlig også sammen med amerikanerne. Og hvis vi kan bevare alliancen og NATO, så er de ikke et problem, vi ikke kan håndtere. Og hvis vi opruster, det er det, der er pointen, ikke? Altså hvis vi opruster altså og står sammen. Ja, vi skal jo leve op til de nye aftaler om, at der skal bruges op mod 3,5% af BNP på bruttonationalproduktet, og de skal jo mærkes bruges i Danmark på det danske forsvar, og ikke primært sendes til Ukraine. Vi skal altså opbygge et forsvar, der igen kan bidrage på lige fod med de andre NATO-lande til vores fælles forsvar omkring Østersøen. Og der er vi ikke for sent på den. Altså, det skulle vi ikke have gået i gang med det har USA jo krævet i mange, mange år. Skulle vi ikke have gået i gang med det for længe siden? Kan vi godt stadig nå det? Jamen altså, det siger da sig selv, at hvis vi var begyndt at ændre på sammensætningen af forsvaret i 2014, da Rusland begyndte at se farlige ud igen og startede krigen i Ukraine, og vi ikke havde fortsat med at fjerne 15% af forsvarsbudgettet, så havde vi da været meget tættere på at være i mål i dag. Vi er startet meget sent, og reelt så starter vi jo først, da Mette Frederiksen står og siger køb på pressekonferencen sidste år. Og det er også derfor, at vi skal bruge i hvert fald 10 år på at komme op på det niveau, som NATO gerne vil have. Men heldigvis er vi jo en del af en alliance. Heldigvis er vi sammen med 900.000 finske soldater. Tyskerne er ved at opstille en styrke på 300.000. Polakkerne er ved at opstille en styrke på 300.000. Så det, at vi er en del af NATO og ikke er alene hjemme, det køber os jo den tid, vi skal bruge til at kunne ruste op. Og så har Danmark jo også aktivt selv gjort noget for at købe mere tid, nemlig ved at støtte Ukraine meget intensivt. Vi er jo det land, der bruger mest på Ukraine i forhold til vores bruttonationalprodukt. Og i starten af året, der var vi det land, der havde givet fjerde mest i absolutte tal til Ukraine. Så på den måde har Danmark jo aktivt gået ind og holdt Ukraine ind i kampen, og på den måde holdt russerne beskæftiget. Og så længe krigen stadig kører ind i Ukraine, så får vi jo mere tid til at bygge vores egne styrker op. Hvis vi var helt alene, og der ikke var nogen krig i Ukraine, så ville vi være lige så skidt stille, som vi var 9. april 1940. Hvis vi taber Ukraine, så står russerne på dørtærsken til Europa, og så vil de udvide, eller hvad? Eller er det bare, altså, hvor er vi henne i forhold til den krig, som jo er lige rundt om hjørnet? Og truslen fra Rusland er jo en funktion af, hvad der sker inde i Ukraine. Men jeg bliver sådan en lille smule træt, når vi får at vide hele tiden, at så snart krigen stopper inde i Ukraine, så fortsætter krigen i Baltikum. Fordi altså, beslutninger om at gå i krig, og det var også lidt det, jeg sagde lige før, det afhænger jo af en kalkyle. Man går jo ikke i krig, hvis man ved, man taber. Så skal man være meget desperat. Man går i krig, fordi man tror, man kan opnå noget på en god måde. Ikke? Man går typisk i krig, hvis man tror, man vinder hurtigt, og at det ikke rigtig koster noget. Så hvis man har en opfattelse af, at det koster gratis at gå i krig, så er risikoen meget høj. Hvis man har en opfattelse af, at det bliver meget dyrt og meget langvarigt og meget grimt, så vil man helst være fri. Det var derfor Frankrig og Storbritannien forud for 2. verdenskrig var så langt om at gå i flæsket på Hitler, og de gav ham mere og mere land, fordi de bare ikke ville i krig med ham, fordi de synes krig så grimt og ubehageligt ud. De synes prisen var for højt, men da han så går ind i Polen, kan de godt se, at nu er de nødt til det. Så det handler om, den dag Ukraine-krigen stopper, det er jo stadigvæk at hjælpe Ukraine til at have et så stærkt forsvar, at Ukraine stadigvæk kan true med at tage noget af det tabte land tilbage. For det vil binde en masse russiske soldater. De kan så ikke true i Baltikum. Og hvis vi så samtidig også har opbygget et stærkt forsvar, så må russerne jo konkludere, at prisen vil være for høj og blive hjemme.
Det er meget vigtigt at forstå, at når Putin valgte at invadere på den helt store klinge i 2022, så var det jo fordi, han troede, at det var gratis. Han så ikke den her krig for sig, som der endte med at udvikle sig. Han så 9. april 1940 et Ukraine, der ligesom Danmark ikke ville sætte sig til modværge. Han forventede, at han kunne køre lige til Kiev, udskifte Zelensky og køre hjem igen. Så han troede egentlig, at Ukraine ville blive til Venezuela-operationen. En militær operation, som amerikanerne jo udførte meget tidligt i år, som var overstået på 96 sekunder, og som jo var en stor succes, og som måske også er en af årsagerne til, at Trump så siger, jamen så kan vi da også angribe Iran. Det er jo også vigtigt at forstå, at selvom russerne selvfølgelig, når Ukrainekrigen en dag stopper, vil sige, at de har vundet, så har det jo været til en forfærdelig pris. Russerne har i dag mistet 1,3 millioner mand døde og såret, og det er et konservativt tal. De har fået smadret deres økonomi, de har fået smadret deres væbnede styrker. Det kunne jo godt være, at næste gang de overvejede at gå i krig, om de så overvejer, om det nu også vil være en voldsom god idé. For det vi heldigvis kan se af krigshistorien, det er, at hvis man har været ude i en ubehagelig krig, så har man typisk ikke lyst til at kaste sig over en ny en. Og russerne må kunne konkludere, når de kigger på NATO, med eller uden USA, at vi er en lille smule mere træls modstander end Ukraine i 2022. Og derfor så er jeg altså ret fortrøstningsfuld med vores evne til at kunne afskrække russerne for at angribe et NATO-land, selv hvis amerikanerne ikke vil deltage. Jamen altså, ja, det er dejligt betryggende. Det er jeg virkelig glad for at høre. NATO-alliancen står ligesom på usikker grund lige nu med trusserne fra Trump. Altså, hvad skal vi lægge i det? Kan NATO overhovedet overleve uden amerikanerne? Jamen altså, det kommer an på, hvad man mener NATO er. Jeg vil jo sige, at uden USA, der er der ikke noget NATO, for NATO er i høj grad bygget op om USA. Så spørgsmålet er jo, om europæerne så kan lave en alliance sammen. Der er det et åbent spørgsmål, om alle EU-landene eller alle NATO-landene minus USA stadigvæk kan holde sammen på et militært samarbejde. Men ja, det er uvist. Men jeg er ikke så bekymret, hvis jeg så begynder at se på mindre grupper af lande gå sammen om at lave militære samarbejder i Europa. Og jeg kan ikke se nogen problemer i, at de nordiske lande, de baltiske lande, tyskerne og polakkerne kan blive ved med at samarbejde om at afskrække russerne. For vi bor alle sammen det samme sted. Vi er helt enige om, at fjenden er Rusland, og derfor vil vi godt kunne samarbejde. Og det er jo også det, vi ser internt i NATO, at de lande, der tager Ruslands truslen alvorligt, det er dem, der er bange for Rusland. Dem, der ikke er bange for Rusland, de gider ikke bruge så mange penge på forsvaret, og hvis man bor i Spanien, hvorfor skulle man så også det? Så jeg tror sagtens, at vi i Nordeuropa kan fortsætte samarbejdet, og derfor er det jo vigtigt, at vi internt i de her lande bliver ved med at samarbejde og intensivere vores samarbejde. Og det, der også kendetegner de lande, det er, at de alle sammen er en del af den samme NATO-forsvarsplan. Så allerede i dag, der øver vi at forsvare os i fællesskab, og det kan vi jo godt blive ved med at gøre, uden USA er der. Og så kan vi håbe på, så med andre ord skal vi ikke være så bekymrede for de trusler, Trump kommer med. Altså trækker han så i morgen, så skal vi nok klare den alligevel. Er det det, du siger? Ja, til dels. Fordi der er jo nogle ting, som kun amerikanerne har. Ja. For eksempel evnen til at hente en masse ting ned fra satellitter og omdanne dem til måldata rigtig hurtigt og give vores skydesystemer informationer om, hvor fjenden i givet fald russerne ville befinde sig. Det vil vi have svært ved at gøre. Vi vil også have svært ved at kunne opretholde støtten til Ukraine uden USA på en måde, så russerne måske ikke vinder, hvis USA trækker sig i morgen. Men hvis vi får 10 år mere til at opbygge den europæiske kapacitet, så vil vi kunne gøre det uden USA. Så derfor så gælder det jo om at holde amerikanerne inde så længe som muligt. Hvis vi kan overleve Trump som præsident, og der måske kommer en lidt mere traditionel amerikansk præsident, så kan vi sandsynligvis opretholde alliancen, fordi vi bidrager meget mere til alliancen, end vi nogensinde har gjort før. Men under alle omstændigheder, hvis vi bare kan holde amerikanerne inden 5 år mere, så ser det utrolig meget bedre ud på den anden side, fordi så vil det være meget nemt at overbevise russerne om, at de skal blive hjemme ved sig selv. Men Peter, det tænker jeg, det ved Trump vel også godt. Altså han ved jo godt, at hvis han trækker sig ud i morgen, så er vi lidt på røven. Altså, jo, men det er Trump jo ligeglad med. Det er jo ikke derfor, at han bliver inde i NATO. Det gør han jo, fordi at vi lige har lavet en aftale med ham om, at nu vil vi bruge 3,5% af BNP på vores forsvar. Vi står over for store milliardinvesteringer i forsvaret, og vi har lovet at putte en masse af de investeringer i USA. Danmark har jo meldt ud, at vi vil købe flere F-35 fly. Og hvis Trump trækker splitten til NATO i morgen, så holder vi op med at købe amerikanske våben, og så gjorde det amerikanske samfund glip af milliardindtægter. Og det betyder jo noget i deres overvejelser. Og så er der jo altså også lige den anden ting. Hvorfor er det, Trump er så sur på NATO lige i øjeblikket? Ja, det er jo fordi, at der ikke var nogen af NATO-landene, der vil sende deres krigsskibe til Hormuzstrædet. Hver gang amerikanerne får et militært problem,
så ringer de til de europæiske NATO-lande. Ja. Og hvis NATO ikke er her længere, så kan du regne med, at der ikke kommer nogen. Så de er altså også stadigvæk afhængige af NATO-landene, dels med styrkebidrag, men også med baser og andre ting, overflyvningsrettigheder, alt det, som amerikanerne har nyttet godt af, også i den her krig. Jeg ved godt, at Spanien sagde nej til at lade amerikanerne operere for Spanien, men rigtig mange andre NATO-lande gav amerikanerne lov til at operere for deres territorium. Og derfor så er de stadigvæk afhængige af europæerne. Og det ved alle, der sidder inde i militærmaskinen i USA godt, og derfor så er det jo altså ikke ret mange ud over Trump og hans nærmeste rådgiver, der synes, at NATO er en dårlig idé for USA. Tværtimod de fleste Peter Viggo og Vigoliner, der sidder og laver det, som jeg laver i Danmark, dem, der gør det i USA, synes også, at det er en god idé at opretholde alliancen. Mange af dem synes, at Europa skal bidrage mere til sammenskudspillet, hvilket jeg sådan set er enig i, men der er ikke ret mange, der vil nedlægge alliancen, for det giver amerikanerne meget stor politisk og økonomisk indflydelse, at NATO eksisterer. Ja, altså også sådan geografisk, ikke? Så ligger det lige pludselig meget langt væk fra det hele. Men jeg tænker, altså hele den der Ukraine-krig har vel også indflydelse på, at europæerne måske holder lidt igen i forhold til kritikken af USA, fordi man jo er bekymret for, at Trump så netop bare trækker stikket i morgen, og så har vi et problem både med russerne, Ukraine, og så står vi lidt alene. Altså, hænger det sammen, eller hvad? Jamen, hvis vi ikke var så uafhængige af amerikanerne i forhold til at holde Ukraine inde i kampen, men også i forhold til at afskrække Rusland fra at angribe et NATO-land, så har vi bedt ham ryge og rejse for længe siden. Det er jo kun fordi, at vi er så afhængige af amerikanerne, at vi finder os i alt det, han siger om os, som dels ikke har noget med virkeligheden at gøre, men som også er helt uden for skiven. Altså, det er jo en lille smule vanvittigt, at danske soldater i starten af januar bliver sendt til Grønland med bevæbnet og med udstyr med blodplasma og sprængstof med henblik på at sprænge landingsbanerne i Sønderstrøm eller Kangerlussuaq og Nuuk i luften i tilfælde af et amerikansk angreb. Og vi vidste selvfølgelig godt, at de ikke kom dagen efter, men at vi jo var nødt til at signalere, at vi var villige til at slås, hvis amerikanerne fik dumme idéer. Det er jo helt på månen. Altså Grønland, altså nu har han jo truet igen med Grønland, og nu talte jeg faktisk med Rufus Gifford, den tidligere amerikanske ambassadør, for nyligt, hvor han sagde, det kan godt være, at det ikke er i nyhedsoverskrifterne lige for tiden, men bare vent, Trump kommer tilbage i forhold til Grønland. Altså hvad skal vi lægge i det? Jo, men der er det jo heldigvis sådan efterhånden, at der er Trump jo også alene hjemme. Altså, der er jo ikke nogen i USA, der forstår, hvad manden har gang i. Der er massiv modstand i det amerikanske forsvar mod at gøre noget ved Grønland. For de kan heller ikke se noget problem deroppe. Den amerikanske flåde har ikke ressourcer nok længere. De ser Kina som den primære udfordrer. De er bekymrede omkring de russiske atomare kapaciteter omkring Kolahalvøen i nærheden af Norge i Barentshavet. Og de har ikke ressourcer til at ligge og plads rundt omkring Grønland, hvor der i øvrigt heller ikke er nogen trussel. Der er jo ingen russere, der er ingen kinesere, så der er ingen, der deler hans trusselsanalyse. Men er det rigtigt? Er det rigtigt? For det bliver han jo ved at påstå. Men det er rigtigt. Der er ikke nogen trussel. Og derfor så, det er da rigtigt, at der engang imellem er en ubåd, og nu er der en nyhedshistorie om, at nordmændene og britterne i fællesskab har forhindret russerne i måske at lave noget sabotage af et undersøisk kabel. Men der er forskel på det, og så prøv, at de vil til at overtage Grønland. Altså, det er der ingen indikation på, og det har de heller ikke kapacitet til. Så det er bare noget, han finder på. Og derfor så, hvis han begynder at argumentere for, at man skal angribe Grønland, så vil han jo få at vide, at det militære system, og han må drukken og et eller andet forkert. Og det var faktisk også det, han fik at vide, fordi der er ret meget, der tyder på, at da den amerikanske specialstyrkekommando blev bedt om at udarbejde en angrebsplan for Grønland, så fik han at vide, at det kunne han bare glemme. For det var ulovligt og ikke særlig smart. Men Peter Viggo, med en ting er angrebsplan, lad os lægge den til siden, fordi det er sådan ret usandsynligt, men altså han er jo en forretningsmand, så han tænker vel, at Grønland kan købes på en eller anden måde? Jamen held og lykke med det projekt. Det kræver jo, at du finder nogle grønlændere, der nu godt kunne tænke sig at være en del af USA. Og det kan godt være, at der var det, inden Trump han blev præsident. Men på den måde, som Trump har opført sig, den måde, som han har gjort grin med grønlænderne og talt ned til dem, og kalder dem alle mulige grimme ting, det gør jo, at der er meget få grønlændere, der har nogen som helst form for tillid til USA. Der er ham tossen, der altid figurerer i nyhedsklippene med et amerikansk flag bagved, der siger nogle ting, der heller ikke har noget med virkeligheden at gøre. Og så er der nogle enkelte Nalarak-medlemmer, der stadigvæk siger nogle ting, som vi andre har lidt svært ved at forholde os til. Men den store flertal af den grønlandske befolkning er jo bange, og de vil ikke have noget med USA at gøre, og har ingen tillid til, at de vil blive behandlet bedre af amerikanerne, end de bliver af danskerne. Og derfor er der jo bred konsensus i Grønland nu om, at man skal fortsat være en del af rigsfællesskabet. Så uanset hvad Trump kommer til at gøre i resten af hans regeringsperiode, så vil man jo ikke kunne få nogen form for tættere tilknytning til USA
der. Så der kommer han ingen vegne. Og så udstår der en diskussion omkring mineralaftaler. Ja. Men det er jo sådan med grønlandske mineraler, at de er meget, meget dyre at hente op af jorden. Det er en meget svær logistisk operation. Man skal til at lave nye havne og så fremdeles. Og selv hvis man lægger 20 års global opvarmning oveni, og man fjerner noget mere is, så er det stadigvæk utroligt dyrt at udvinde de her ressourcer i Grønland. Og derfor er jeg stadigvæk til gode at møde nogle geologer og nogen, der ved noget om minedrift, der tror på, at man kan få en rentabel forretning ud af noget i Grønland. I hvert fald i større skala. Og derfor har jeg meget svært ved at se, at selv hvis Grønland laver en mineralaftale med USA, og selv en, der måske har mere fordelagtige betingelser for USA, end de ville have haft, hvis Trump ikke havde troet så voldsomt, så tror jeg ikke, det kommer til at udmønte sig i ret meget konkret minedrift.